Halløj og rigtig hjertelig velkommen ombord på Nanook. Det er i dag lørdag den 17. februar 2024, og det er vist ret lang tid siden, jeg har lavet en video sidst. Men hvis jeg nu lige bevæger mig rundt her, og så svinger kameraet rundt, så kan vi dels se, hvor vidunderligt vejret det er i dag. Og så kan vi se Nanook her. Og sidste efterår, der lavede jeg sådan et doghouse, som det hedder. Et hundehus, som er suverænt fedt. Det bliver rigtig dejligt, når det kommer til at blæse lidt, og bølgerne står indover. Men det vil jeg fortælle om senere, fordi nu går vi lige ned i Nanook her. Der er nemlig sket ting og sager her i løbet af vinteren. Vi kigger her. Det her det er stort set færdigt. Det er jo kortbordet her. Og så er der lavet sådan en ramme her. Og der er kommet kontakter op. Og herover i hjørnet er også kontakt, eller panel til lanternerne. Og så er der sådan en lille ting der, så man kan se, om lanternerne er tændt eller slukket. Her i pantryet, der er lavet en masse forrammer her til skabe og skuffer. Og hernede, der er køleboksen blevet monteret og isoleret. Og hvis jeg lige går hen her, så er der lavet sådan en fin luge her, så man kan åbne her, og der er monteret sådan en, det kan man ikke lige se, men sådan en fordamper dernede. Og så står der en kompressor hernede, der skal forbindes. Så hernede, der er fodpumpen der til saltvand. Der skal så en slange op til den lille hane her, så vi har noget havvand til, når vi skal skrælle kartofler. Og så den store vandhane, den skal så forbindes ned til varmvandsbeholderen, der bliver dernede. Og så her, der er også en ramme her. Det store rum til venstre, det er til sådan en skuffe til affald. Og så er der et par andre rum til nogle forskellige andre ting. Så er der skåret hul her fra pantryet og ind til salonen. Brødmaskinen, den står her. Det bliver stadigvæk brugt til alle mulige ting. Man kan se, der er lidt støv rundt omkring. Og så herinde i salonen, der ligger der også en hel masse rammer, som jeg lige har hentet. De er blevet lakeret. Og over på den anden side også, der ligger ting og sager her. Og det her skab, som skal sættes op her imellem pantryet og salonen. Der er mange både, der er det åbent imellem salon og pantry, men hvis nu man skal sejle, hvor det er køligere, så kan der lukkes en dør, og så har vi det der skab, og det er jo meget smart. Så er jeg i gang med at lave nogle døre, lave sådan nogle dørrammer her. Dem laver jeg på stedet og passer til, og så skal de hjem på lakværkstedet, hvor de skal lakeres. Og hvis jeg lige vender mig rundt her, jamen det er sådan set status på Nanook lige nu. Der sker ting og sager, og i dag det bliver sådan en dag, hvor jeg skal få så mange ting på plads, som jeg overhovedet kan. Og så vender jeg tilbage lidt senere, så man kan se, hvordan det ser ud, når de forskellige skabe og sådan noget, de kommer på plads. Det glæder jeg mig til. Vi ses lidt senere. Så er det blevet søndag den 18. februar 2024, og i går fik jeg båret en masse aptering ned i Nanook og gik i gang med at montere en hel masse. Og der var vejret, det var jo simpelthen så fantastisk, så jeg var nødt til at tage ud og gå en tur også. Og februar, der kan man være heldig, at det er godt, og så kan man også være uheldig, at det er sådan, nu vender jeg lige kameraet rundt her, så prøv lige at kigge derude en gang. Det er blæsende, det er regnvejr, og hvis man kigger ud igennem vinduet her fra det her doghouse, så kan man godt se, at der er en masse regn der. Så lad os komme ned i Nanook, fordi hernede er der jo sket ting og sager. Og ja, nu står jeg hernede i Nanook og vender lige kameraet rundt en gang. Pantryet, der er de her rammer, de kommer på her ved siden af komfuret der, og til skuffer der. Og så heroppe er overskabet kommet på plads også. Det har vi lige her, det her. Og det her gennemrækningsskab her fra pantryet og ind til salonen. Og hvis jeg nu lige bevæger mig videre ind i salonen, så kan du se det fra den anden side. Så lige går rundt her, så kan man se, hvordan salonen ser ud her med døren ude for pantryet. Og så er der det her gennemrækningsskab, hvor der skal være glas og ting og sager. Og så er overskabet her kommet på plads. Jeg skal lige have lavet nogle skydelåger til, og lige sådan over på den anden side, der er også kommet overskab der. Så har jeg fået de her skråskabe her på plads i begge sider. Det er jo sådan, at der er nogle meget kraftige rystjern, som kommer ned, dem der holder rigningen. Så derfor så bliver det sådan lidt spøjst at få lavet nogle skabe rundt omkring der. Men ja,
det er sådan set en weekend ombord på Nanook. Der er sket lidt igen, og jamen, jeg arbejder bare videre. Og lige pludselig så bliver det forår, og så kan vi komme ud og sejle. Det bliver dejligt. Så ses. Hej.